det var det. Hej. Prøv at høre. Ja. Er du vild med hende? Åbenbart. Okay. Vi ved ikke rigtig, hvad vi skal lave for nogle videoer, så I må godt skrive ned i kommentarerne dernede. Eller, ja, nede tror jeg. Ja. At, hvad I kunne tænke jer at se eller sådan noget. Bare et eller andet. Om makeup eller hvordan vi mødte hinanden eller sådan noget. Eller ja, hvad vi ved ikke hvor. Hår eller sådan noget. Shoppeting. Det ved Ja. jeg. Hvad er det? Der var det kastet med noget. Det må I rigtig gerne, fordi vi vil gerne lave en video, men vi ved ikke, hvad det skal være. Vi skal udenfor lige om lidt. Ja. Nu. Det synes bare lige, vi skal ud. Hej hej. Fra de 2 sejeste mennesker på jorden. Spiller en Så, ja. Sluk nu filmen.